kommer vi. Velkommen ned i kælderen. Vi har lige smagt alle mine sammen med. Velkommen ned i kælderen hos Lulu Vignon. Vi har lige været op og smage alle mine igennem sammen med Mr. Bindernagel. Oui. Vi har startet med de fire første hvide. Mm. Så den første vin her, det er 95% Chardonnay og brugte fade. 3 år på brugte fade. Ja, de får stort set samme behandling alle vinene. Ja. På den hvide side i hvert fald. Ja. Men der er jo ikke noget antydning af noget fade. Overhovedet ikke. Overhovedet ikke. Det er meget frisk, det er meget citrusfrugter, det er æbler. Jeg vil sige måske over de røde æbler. Mm. God modenhed. Masser af sådan saltet karakter. Ja. Synes jeg også er sådan generelt for hans hvide. Og har ikke overhovedet en Chardonnay-fed, synes jeg. Nej. Overhovedet nej. Meget neutralt, altså smag. Syren er heller ikke voldsomt høj sammenlignet med de andre, de næste vi skal give os i kast med. Den er sådan lidt mere neutral på en eller anden måde, den første. Jo. Hvilket sikkert også var grunden til, at vi startede med den. Ja. Men meget frisk, altså super lækkert. Altså, jeg er meget glad for det her. Mm. Jeg er ikke helt overstået på det. Men altså. Den næste, den hedder BB1, står der på etiketten. Det står for Baby One. Og Baby One refererer til, at det var hans første mark, han havde. Så det er ligesom dedikeret til det. 10-20% Sauvignon, og resten er Chardonnay. Der er mere power på det her. Ja. Mere modenhed, synes jeg også. Og har den der... Nu har vi smagt noget Sauvignon på de besøg, vi har haft indtil videre. Sauvignon har sådan en klassisk... parfumeret, floral, meget, meget aromatisk ting. Ja. Nu er der ikke særlig meget Sauvignon i, men, og jeg troede, at der var langt mere Sauvignon i, end der er. Da du duftede til det? Ja, ja. Der tænkte jeg, at det sagtens skulle have været rent Sauvignon. Det vil jeg også sige. Det har den der karakter. Det der urtede smør ting. Har højere syre end den første vin. Ja. Men den er cremet, altså Chardonnay cremet. Bagkanten, eftersmagen, der får man lidt mus på. Men det er sjovt, fordi det er kommet i mellemtiden her. Ja, det er det. Vi smagte måske for en halv time, 40 minutter siden. Ja. Og det er altså kommet nu her. Ja. Det havde den slet ikke til at starte. Men jeg synes, det er okay charmerende. Det er okay. Ja, det er ikke for meget. Ah, nej. Men det skaber en karakter til vin. Og det er jo fordi, han bruger, det fortalte han, at han bruger ikke svovl. Undtagen lige ved flaskningen, der bruger han 1 gram, eller milligram, hvor det er. Så der er minimal i, jo, ikke? Ja. Det her er mere topglas, det her. Ja, det er mere til. Så er det den næste. Det er rent Sauvignon. Faktisk fra den mark, som vi var oppe at gå i, og var meget forpustet i lidt tidligere. Det var altid meget sjovt at smage noget, man har gået ud i. Ja, som man siger. Årgangen, det har vi faktisk ikke fået talt om, tror jeg. Den første, det er årgangen 16. Den anden, det er årgangen 17. Og den, vi får her, det er årgangen 17. Og de er lige flasket. Ja. Og det er fordi, han lægger lidt på fad i 3 år. Det er ret langt. Ja, det er ret meget fad, vi får. Men det er jo, som man siger, det er neutrale fad. De er rimelig gamle, men de er ikke mega gamle. Ja. De er vel 8-10 år gamle, mener han sagde. Ja. Hvilket gør, at der vil bare opstå en form for mikrooxidation. Ja, det er det, han gerne vil. Der skaber lidt. Ja. Men han vil ikke have fadnoter i det. Altså krydret næse, synes jeg. Ja, Sauvignon er jo i familie med gevyrsterminer. Ja. Vi snakkede om for et par dage siden. Ja. Og igen den der rosenbladet, lidt krydret, kålet, lidt grønt. Lidt smule rosa peber måske. Ja. Altså den der, det er meget karakteristisk. Men jeg får også sådan noget citrusfrugter i form af mandariner og appelsin på næsen. Hvordan smager det? Det minder stilistisk faktisk lidt om den vi havde lige før. Men der er mere sådan en...
Eller der er mere stramhed på en eller anden måde. Kan vi sige det? Nu kommer vi til, hvad jeg siger, højdepunkter. Ja. Måske i virkeligheden for hele hans portefølje, inklusive de røde, og vil jeg personligt sige. Ja. Det her er Brett Sauvignon. Ja. Fra det underområde, der hedder Chateau Chalon. Ja. Som er der, hvor de er kendte for at lave Manchon. Ja. Og hvis det ikke er Manchon, og det kommer fra Chateau Chalon, så må det ikke fremgå etiketten, at det kommer derfra, hvis man ikke laver Manchon. Ja. Og det er jo ikke Manchon, så der må ikke stå det på etiketten. I stedet for står du bare cha-cha, altså C-H-A, bindestegn, C-H-A. Og det er så forkortelse, der er et slag for Chateau Chalon. Ja. Og han sagde, at nu har han skrevet det på, og det skulle egentlig godt være, at han ikke må. At han ikke, skrive det, men han gider ikke at spørge. Nej. Så får han sikkert ikke lov. Så nu har han bare gået det. Ja. Kan meget godt lide. Ja, det kan jeg også. Så det er sådan en oxidativ stil, ligger under flor. Toppet det første år, er det toppet også? Det kan jeg ikke huske. Jamen, det kan jeg huske. Ja. Første år er det toppet, og så de næste to år, cirkus, ligger det under det her berømte florlag. Vi har snakket en del om det her med, hvordan kan det være, at det bliver oxideret, når det ligger under florlag, fordi det burde jo netop hindre oxidation. Mm. Det, jeg ved ikke rigtigt, om vi er blevet meget klogere. Nej. I forhold til at vende tilbage til, hvad det her lufter smager i filmen, ja, så er det jo, det skulle være den oxiderede stil. Ja. Det er det også, men den er, altså, det er holdt meget sådan stramt. Jeg synes ikke, det har ret meget snært af oxidative træk i det her. Nej. Den har det der, man får med floren, altså sådan lidt nødet, saltet ting, og igen sådan lidt tropiske frugter, mandarin, appelsin. Det smager pissegodt. Ja, det er helt, helt vildt godt. Det er sådan en, det er lige smørhullet mellem den der Manchon, eller det der florstil. Mm. Det kan være lækkert, men i moderat mængder. Ja. Jeg synes, den er ramt rigtig godt lige her. Det skal ikke være meget mere for mig. Nej, heller ikke. Heller ikke for mig. Han er fat i hans råd. Ja, lige gå op til lukningen her.